spise noget candy slik. Og vi har købt det i London, umiddelbart, på et eller andet marked. Og vi skal vi starte med den her? Mærkelig slik, ja. Noget kinesisk slik. Ja, sig slå tilbage. Så vi starter med det her. Jo. Det viser også det, det skal. Det er fandme klamt ud. Det gør det. Ja, vent. Næsten ikke tørsten. Godt til dukker. Som sådan noget der Chicken. champagneis, eller hvad det hedder. Ja. Den så som her hovedstangen. Nå, kom. Og vi begynder slikker fra skala fra 1 til 10. Jeg har ingen anelse om det der er tyggegummi eller ej. Shit, det tror jeg det er. Luk det. Nej, det er ikke tykken. Er det? Nej, ellers har det været mere elastisk. Jeg kan virkelig godt lide den. Det har faktisk godt, det smager sådan lidt af champagnebrus. Og hvis du bedømmer for 1 til 10, kan man godt tage resten. Jeg skulle nok lige have lavet lidt hver til far. Har vi lidt? Det gør vi jo ved den næste. Ja, fuck Mm. det. Men hvad giver du den? Mm. Mm. Hvad giver du den? Kan du den? Okay, jeg giver den... Det er fra 1 til 10. Så giver jeg den... Jeg giver den 7. Jeg giver den 9. Så den næste. Det er sådan en satan her. Den her gang viser Noget. Men lige om lidt den anden. Jeg ved faktisk ikke. det er den anden slags, men jeg tror bare, det er med en anden smag. Jeg tror, det er cola-smag. Det må det være. Det er cola-smag. Ja. Mm. Det er også fedt. Derfor der er en cola selvfølgelig. Og der var det som pandebrus. Hvad er der? Har du spist den ud? Ja. Fedt. Hvor siger du? Så sådan en lille satan her. Det er det. Vi skal lade noget tilbage til far. Ja, men så er det ligesom en magnum. Wow. Vi har forresten købt dampvand. Ja. En slikvideo. Du starter den her gang. Jeg giver den en 8,5. 8,5. Vi giver den bare 8. Okay, det var nok for den her. Så er det næste. Det er sådan en... Nej, jeg vil vise den. Jeg ved ikke hvorfor. Sådan en. Ja, med det. Så. Så lad os bare prøve den vis. Det var nu bare. Vi tror, at det var bolsjer. At det er bolsjer med pandapeber. Let's go. Det er chokolade. Det mener du ikke. Er det smeltet? Nej. Du skal ikke spise den. Det er sådan en her, hvor på den ene side er det her hoved, og på den anden side er det det her hoved. Men
Lad os prøve at smage. Det vil jeg kunne fange. Hvad giver du den? Jeg giver den det smager meget af chokolade igen. 6,5. 6,5. 7. 7. Jeg kunne virkelig godt lide den. Men hvad er det der? Det kan vi kigge på bagefter. Men tak fordi I så med i den her video. Husk at smide et like og en comment, så vil jeg blive rigtig glad. Og husk at subscribe. Og gør alt det der I skal. Smid et dislike, hvis I ikke kunne lide den. Smid et like. Helst. Fordi at vi har brugt rigtig lang tid på at lave den her video. Og vi har redigeret rigtig meget faktisk. Vi har redigeret ret meget. Så Vi skal like, hvis I vil gerne se mere. Skriv i kommentaren, hvad vi skal spise næste gang. Så Hvad vi måske spiser.